Hej folkens, og velkommen til den her lille tutorial, eller guide, hvor jeg skal forsøge at gennemgå nogle af de der små ting, der er med sådan noget som Bootstrap og sådan nogle ting. Først vil jeg lige fortælle lidt om mig selv. Hedder Daniel, jeg er 29 år, og jeg lever op på Media College i Aalborg som webintegrator. Jeg er i gang med at uddanne mig til det. Og den her serie videoer, den er kommet til på grund af, at jeg har en del klassekammerater, som stadigvæk har lidt små problemer med at finde rundt i nogle af de forskellige ting som Bootstrap og jQuery, lidt HTML, lidt CSS3, lidt generel opsætning af HTML-strukturen, og koble det sammen med de forskellige ting som Bootstrap og jQuery, JavaScript og sådan ting. Så jeg skal prøve sammen med jer, måske over en enkelt eller to, eller måske flere videoer, men prøve at sætte en hjemmeside op, som er responsive, og jeg skal prøve at give nogle forklaringer, og hvorfor jeg gør, som jeg gør, og hvorfor vi skal gøre, som vi gør med nogle størrelser på sider i henholdsvis mobilstørrelse, tablet, øh, almindelig computerskærm og rigtig store computerskærm. Det som hedder desktop og large desktop. Men til at starte med, så jeg bruger nogle forskellige programmer. Jeg bruger Adobe Photoshop, CC, til billedredigering og til at lave min design team. Jeg bruger NetBeans, som er en IDE. Det vil sige, det er en editor til at sætte hjemmesiden op i. Og der har jeg også nogle tips, nogle fif og nogle ting til. Men til at starte med, så synes jeg, at vi skal starte med at finde ud af, altså den browser jeg bruger og foretrækker, det er Google Chrome. Generelt skal man selvfølgelig tage en hjemmeside og gå ind og gøre den visuelt muligt på en bred spektrum af browser, såsom Internet Explorer, Firefox, Chrome, Opera. Men jeg tager udgangspunkt i Chrome i mine tutorials. Og der er et par rigtig gode, der er et par rigtig gode udvidelser til Chrome, som jeg synes, vi skal starte med at installere. Så jeg tror, vi starter med lige at åbne Chrome op. Her engang. Åbner jeg lige 2 Chromes. Det er fordi jeg bruger et, jeg bruger et mekanisk tastatur, så nogle gange så dobbeltklikker den lidt, og jeg kan også godt i de her videoer, jeg kan også godt lave fejl og skrive nogle forkerte ting og rette dem. Jeg går ikke ind og redigerer i mine videoer, de er rå, hvad jeg sidder og laver nu her, de bliver ikke efterredigeret eller taget om på nogen måder. Men ja, vi tager stille og roligt, og så finder vi ud af det. Men til at starte med, lad os stå på Chrome. Oppe i hjørnet af Chrome heroppe, der har vi sådan en lille bar, eller en lille knap her, der hedder tilpas kontrollere Google Chrome. Hvis vi starter med at trykke her, og gå ned i indstillinger, så får vi indstillinger for Chrome frem. Så ude i venstre side har vi noget, der hedder udvidelser, og der klikker vi. Og helt nede i bunden, scroller helt ned i bunden, der har du har vi en knap, der hedder hent flere udvidelser. Når vi trykker her, så kommer vi ind på en ny side. Og det er Googles Chromes webshop, hvor de har en masse forskellige udvidelser og temaer og sådan noget. Vi skal finde 2. Den første vi skal have, den hedder Window Resizer. Den er der. Det den gør, det er, at den gør mulighed for, når vi resizer vores browservindue, så nede i hjørnet, hernede, så vi gør det, så jo, den er der. Hvis hernede i hjørnet her, når vi resizer vores vindue her, op og ned, som vi gør nu, resizer den, så viser den hernede størrelsen på vinduet i pixels. Så den starter med at installere ved at trykke her. Kontrollere, ja tak, vi vil gerne tilføje den, og det gør vi. Så på den tilføje. Så skal vi bruge en mere heroppe. Den hedder responsive. Hvis vi bare søger på responsive, så kommer den frem.
den her, der hedder Responsive Web Design Tester. Den synes jeg er fantastisk, for den giver mulighed for, fordi jeg har eksempelvis det problem med min Chrome, at jeg kan ikke få vinduet ned mindre end den her størrelse. Jeg kan ikke scrolle længere ned, jeg kan ikke få den endnu mindre ned. Man kan selvfølgelig komme udenom det ved at højreklikke og vise detaljer om element, og den var igennem. Men det vil jeg ikke lige komme ind på nu. Det den her gør, det er, at her er der mulighed for at vælge nogle forskellige prædefinerede til henholdsvis iPad, iPhone, Android-telefoner, HTC, hvad der nu ellers er forskellige telefoner. Så den tager vi også lige og henter ned og installerer. Og siger ja tak til at tilføje den. Sådan der. Når det er gjort, så lukker vi lige den der ned, og vi lukker Chrome ned også. Så starter vi lige Chrome op igen, for at lige se om de virker. Om de er lavet. Undskyld. Se her. Nu tror jeg vinduet, så kan I se. Nu kom det her nede. Jeg har en window size på 760 x 759. Det vil sige, det er selve det vindues størrelse her. Jeg kan lige prøve at tegne her. Det er selve vinduet her. Jeg markerer nu. Det er selve den størrelse, den har. Selve vinduet. Men så har vi nu her noget, der hedder viewport size. Så kan I se her. Det er viewport size. Den nederste nede. Det er det her. Det er det herinde. Folk de kan se. Det er viewport. Og det er sådan set den, vi skal arbejde med. Vi skal egentlig ikke bruge den anden. Vi skal bruge viewporten. Det er den, vi skal gå ud fra. Når vi skal designe en hjemmeside, der er responsive. Og så skal passe mod mobiler og tabletter, hvad det nu ellers er. Så det vi gør. Eller, det var den første af dem. Man kan så også. Den har nogle sjove funktioner heroppe, hvis man går op og klikker heroppe. Så trykker vi lige OK. Det har vi forstået. Så kan man vælge nogle forskellige størrelser. Men som sagt, jeg kan ikke få min. Du kan se, I kan se her, hvis jeg kører min helt ned, så kan jeg ikke komme ned i mindre end, jeg kan ikke komme ned under. Det mindste jeg kommer ned på, det er 432 gange 653. Og lige for at tage det hurtigt kort. Den første størrelse her, der står her, det første tal, det er bredden, og det efter x'et, så er det højden på viewporten eller på vinduesstørrelse. Altså når man snakker resolutioner, altså størrelser, så snakker man altid bredde først og højde bagefter. Det vil sige sådan en skærm som jeg sidder på nu her, med den opløsning jeg kører på skærmen, der kører jeg en opløsning der hedder 1920 gange 1080. Det vil sige der er herfra, fra kanten her og herover til, der er 1920 små firkanter. Og her fra toppen her og til bunden her, helt ned til bunden her, det er faktisk helt ned over procesbaren, er der 1080 små firkanter. Den anden plugin jeg vil vise jer, det er den der hedder Responsive. Hvis vi højreklikker på vores browservindue her, lige meget hvor vi højreklikker, det er sådan set ligegyldigt, så kommer der en menu frem, hvor vi kan vælge opdatere og gemme og sådan ting. Men han ligger helt nede i bunden og nede. Der er en der Web Responsive Web Design Tester. Eller Responsive Web Design Tester, undskyld. Her kan man vælge lidt forskellige telefoner. Så eksempelvis gå ned og vælge en iPhone 5, som jeg har. Og så i portræt. Jeg vælger som regel altid portræt, når jeg skal teste min hjemmeside, om den er responsive til mobilen. Og det er fordi, når man tager sin telefon op i hånden, så kigger man som regel på den på en normal måde. Altså, man vender ikke telefonen over, så den er bred. Det er mange få gange, man gør det. Når man tager telefonen op i hånden, så vender den generelt med, ligesom du står almindelig, hvis du vil snakke i den. Så derfor så vælger jeg portrætview, så har vi en højden. Så åbner jeg der et nyt vindue op. Og det er sådan som Google hjemmeside ser ud på en iPhone 5. Så vil den se sådan her ud. Fordi den passer lige nøjagtigt i størrelsen. I kan også se her, hvis jeg trækker det vindue her, så I kan se nederste tal hernede. 320, det er bredden på en iPhone 5. Lad os prøve at tage nogle små ting her. Jeg åbner lige et notesblok en gang. Prøver ligesom vi kan åbne en ny
notesblok her. Det gør vi lige sådan her. Kunne vi måske ikke? Jo, det kan vi godt. Jeg har lige sådan her. Når vi snakker responsive, så skal man huske på, når vi designer nogle småting, eller når man designer småting, undskyld, det er mig, der hedder ævler. Når man designer websites til at være responsive, skal man også tænke over meget over sit design. Jeg har eksempelvis selv nu her været udsat for tilfælde, at når jeg har fået nogle designs her, jeg har lige haft nogle projekter på skolen, og været i gang med nogen, hvor jeg har fået mobildesign med en bredde på 700 gange, lad os bare sige 1500. Det vil sige, at den er 700 i bredden. Det vil sige, hvis vi simpelthen tager det her der hjemmesiden, så vil den her være 700 i bredden og 1500 i højden. Det vil aldrig komme til at gå på en mobiltelefon. For mobiltelefonen er kun 320, de fleste. Der er nogen, der er lidt større, men hvis vi designer vores design ud fra 320 i bredden kun, og så højden, det kan sådan set være underordnet, fordi når du scroller på en mobiltelefon og skal se en hjemmeside, så scroller du bare nedad. Du vil helst ikke scrolle til siden, du vil bare gerne scrolle nedad hele tiden. Det oplever jeg blandt andet en del af de designs, jeg fik i hånden, der var for store til at være på mobiltelefon, hvor jeg måtte sidde og ændre lidt i dem og makulere lidt rundt. Og det samme gælder, når vi designer til desktop, altså til telefon, eller til ganske almindelige computerskærm. Jamen så personligt selv designer jeg siden således, at den kan ses på en skærmstørrelse, der hedder 1024 x 768. Jeg ved godt, at de fleste, rigtig mange skærme i dag, er større. Men man er nødt til at designe ud fra at der stadig kan sidde nogen, der sidder med en væsentlig mindre bredde skærm, og de skal også gerne kunne se hjemmesiden. Så de mål, jeg bruger, når jeg designer, det er, at jeg siger, okay, alt hvad der hedder, og nu går jeg sådan lidt over min egen igen, hvad jeg lige har siddet og forklaret, men hvis vi skal gå ud fra med Bootstrap, som jeg bruger, så hedder Bootstraps at mobiltelefon, den hedder alt, nu, det her det betyder mindre end, alt der er mindre end 768 pixels, det er mobiltelefon. Det vil sige, lige snart den hedder 767 pixel, så hedder det mobiltelefon. Lige snart den hedder 768, så hedder den tablet. Alt hvad der er større end 768, det er tablet. 68 pixels. Men er mindre end 991 pixels. Det vil sige, alt hvad der er, alle hjemmesider, der har en bredde mellem 768 pixels og 991 pixels, det er tablet. Når vi så skal op på desktop, så hedder den alt hvad der er større end 992 pixels og mindre end, jeg mener den hedder 1198 eller 99. 98 eller 99 pixels. Fordi lige snart du kommer op på en, som hedder Large Desktop, det er alt over 1200 pixels. Tror jeg den hedder. Alt hvad der er over 1200 pixels, det er Large Desktop op efter. Jeg bruger meget sjældent den her. Det sker ikke så altid, at jeg bruger den her. Den der. Det går ikke sjældent, at jeg bruger den. Jeg bruger som regel kun de 3, hvor jeg designer. Men nok om det lige nu. Når vi har installeret vores 2 plugins her, og jeg går ud fra, at folk har installeret NetBeans, eller så skal de i hvert fald installere den. Og der skal de hente den udgave her, jeg også godt vise det, hvis man ikke har installeret NetBeans. Men det vil jeg gå ud fra. Nogle sværere måske det bruger Visual Studio. Jeg er rigtig glad for NetBeans.
Men nu så er det så fordi jeg sidder meget og programmerer nogle af mine hjemmesider i PHP, og der er NetBeans rigtig genial. Men princippet i dem, altså grundprincippet med at lave en hjemmeside i ren HTML med CSS3 og noget JavaScript og jQuery og Bootstrap, der er det ligegyldigt om du bruger Visual Studio eller NetBeans. De kan på de punkter kan de det samme. Det er kun når vi kommer op i nogle andre programmeringssprog, hvor NetBeans er bedre end, eller altså NetBeans kan simpelthen arbejde med PHP, det kan Visual Studio ikke, men Visual Studio kan arbejde med ASP og ASP.NET, det kan NetBeans ikke. Og det er sådan der, de distancerer fra hinanden. Men hvis man ikke har hentet NetBeans, så går man ind og henter den ind på NetBeans hjemmeside, eller på Google, skriver NetBeans, og søger, det kommer der. Welcome to NetBeans, netbeans.org. Trykker på download-knappen. Og vælger den her, der hedder HTML5 og PHP. De andre udgaver, dem er ingen grund til, og der er ingen grund til at tage den her over, fordi alle de andre ting her, de er unødvendige for det her formål. Så man kan nøjes med at hente den her HTML5 og PHP. Når den er hentet og installeret, så starter man NetBeans op. Jeg har lavet et par filer, som jeg linker til nedenunder videoen her. Det skal jeg nok lige linke til filerne, I kan hente dem. Der har jeg lavet 2 filer. Jeg har lavet en config-fil til NetBeans, som jeg anbefaler, at man går ind og loader. Jeg skal nok lige vise, hvordan man gør det. Og så har jeg lavet en zip-fil, der indeholder nogle standarder, som jeg bruger, når jeg starter en hjemmeside og starter med at sætte en hjemmeside op. Så har jeg lavet nogle standardfiler til blandt andet CSS'en. Jeg har lagt standard sådan at Bootstrap kommer ind og jQuery og sådan ting, og bliver loadet i den rigtige rækkefølge og sådan ting. Så er det lige at gå til at arbejde med. Så det vi starter med at gøre, det er at vi finder vores filer. Som I kan se her, så har jeg lagt jeg har lige lagt en genvej til mine filer ude på skrivebordet. Den øverste her hedder NetBeans underscore config. Den skal I ikke åbne, den skal I bare lade ligge som zip-fil. Men den anden her, den åbner I ved at dobbeltklikke på den. Så lægger der nogle mapper ind i den. Ind i de mapper, eller de mapper her, dem højreklikker I på og siger kopier. Nej, vi venter lige med det. Vi går lige ind i NetBeans. Lad os starte med at prøve at oprette et projekt i NetBeans. Vi vælger at sige new, højreklik herude i projects, og siger new project. Og trykker næste. Vi laver den med 5 trykker næste. Kalder vores projekt, lad os kalde den hjemme, eller website test. Sådan. Trykker næste, og trykker finish. Hvis I lægger mærke til noget nu, så starter min webside op med en indeksside med det samme, hvor der er en masse ting i. Det kommer jeg lige tilbage til med en forklaring. Så vi lukker lige den her ned indtil videre. Nu har vi startet et nyt projekt. Det ligger her. Som I kan se, så har den kun i sin site root, har den kun en enkelt fil, der hedder index.html. Hvis vi hopper tilbage til zip-filen, standard website files, så markerer vi alle dem her, højreklikker på dem og siger kopier. Går vi ind i vores dokumentmapper, eller ind i vores dokumenter, ind i NetBeans Projects, finder website test, public HTML, og højreklikker herind og siger sæt ind. Sådan. Og så kan vi godt lukke den her ned igen. Nu er der kommet nogle flere mapper ind i med CSS, fonts, images og JS. Jeg skal nok lige tage dem en efter en. Men inden vi gør det, så synes jeg lige, vi skulle tage og load vores NetBeans config-fil. Og det gør vi, hvis jeg starter med, at vi går op og siger Tools, Options, og nede i bunden hernede, der er der en knap, der hedder Import. Og så popper der et nyt vindue op, hvor vi trykker Browse. Nu ligger min fil så her. Jeg har bare lagt en genvej til nu på skrivebordet. Men I finder jeres NetBeans config-fil. Bare lige marker den en enkelt gang. Sådan. Og trykker åben.
Sørg for, at den der hedder all, den er slået til. Altså der er plugin alle sammen, det er der. OK. Ja tak, vi vil gerne genstarte NetBeans. Så trykker vi OK, og så venter vi lige på, at NetBeans lige starter op igen. Således. I kan nok ikke umiddelbart se nogen forskel, men den er der. Bare vent og se. Så trykker vi lige herude på vores projects. Og vælger Open Project. Nu er jeres projekt nok lige forsvundet herude fra. På listen. Men I kan bare trykke Open Project. Og finde den igen. Under NetBeans Projects. Sådan. Det der er gjort forskel her nu ved at indlæse den her, det er, at når I laver et nyt projekt, I har nok lagt mærke til, da I lavede jeres projekt her, website test, at I havde ikke alle de linjer her, da I lavede projektet. Men hvis I så vælger lige at lukke jeres indeksfil ned, og gå ud og højreklik på indeksfilen og slette den, og sige ja tak til det, så laver vi lige en ny indeksfil, og siger højreklik på sidebooten, vælger new HTML-file, og vi kalder den bare for index, og vi skal ikke skrue HTML efter, det gør den selv, vi siger bare finish. Nu skulle den så gerne se således ud i jeres HTML-fil. Grunden til at den gør det nu, og det vil den også gøre for efter, når I opretter et nyt projekt, så vil den første HTML-fil altid se sådan her ud. Det er fordi, at jeg har været inde og lavet nogle templates, som ligger heroppe. Altså jeg har sat nogle standarder, som gør, at siden bliver loadet med de her forskellige ting til at starte med. Sådan at der er Bootstrap inde, der er jQuery UI, der er jQuery, og der er forskellige andre ting. Der er en toolbox, som jeg også nok lige skal gå igennem. Og jeg har sat title op og sådan ting. Udover det har jeg tilføjet en header, en nav, en section og en footer. Og de har alle sammen fået en class row, men det kommer vi til med rows, når vi lige kommer til Bootstrap. Men lad os starte med en ting gang. I vores CSS-map heroppe, der har vi nogle forskellige filer. Hvis vi prøver at starte med at åbne den, der hedder Toolbox CSS, så har jeg sat en standard CSS toolbox, eller en toolbox op med nogle forskellige CSS classes, som kan bruges rundt omkring, eller kan bruges til forskellige formål. Og her er blandt andet også nogle forskellige ting, hvad angår media queries, altså responsive til mobil, tablet og desktop. Men lad os bare prøve at lukke den her ned igen til at starte med. Okay. Jeg tror nu skal jeg lige tænke mig om. Jeg må lige undskylde. Ja, lad os prøve at lige gennemgå den næste mappe. Den hedder fonts. Inde i fontsmappen, der ligger der nogle forskellige filer. Det her, det er sådan set nogle ikoner, der er som for at sige, hvad er en skrifttype, som bliver brugt i jQuery, og den kommer jeg, eller i Bootstrap, undskyld. Den kommer jeg også ind over senere. Så den lukker vi ned igen. Så har jeg lavet en map, der hedder images, og inde i den ligger en, der hedder design. Og derinde ligger 3 mapper, desktop, mobile og tablet. De er tomme, men de er gjort klar til, at man kan smide ind. Sådan at hvis man har noget design, logo eller et eller andet, i en speciel størrelse, der kun skal være på mobile, så bliver den bare lagt ind i mobile. Så er der styr over tingene. Så har vi ligesom struktur i vores ting. Den sidste mappe, vi har, det er JS-mappen. JS står for JavaScript, og inde i den ligger der Bootstraps JavaScript-fil, der ligger jQuery'en, der ligger jQuery UI, og så ligger der en PM-fil. Jeg ved egentlig, hvad den er hørt til, men jeg mener, at den hører til Bootstrap. Nu er alle mapperne gået igennem, og det er sådan set vores grundside, der ser sådan ud. Og det er som min grundside altid ser ud, når jeg laver en. Det jeg starter altid med, det er, at jeg starter altid med at højreklikke på min CSS-mappe og siger New Cascading Style Sheet. Så kalder jeg den et eller andet navn. Lad os bare kalde den Website Test. Og trykker Finish. Nu bliver der lavet en ny CSS-fil, og den har også fået nogle standarder, som jeg har sat op. Blandt andet har jeg lavet en, der hedder Apply to All. Det betyder, at alt hvad der ligger imellem den her kommentar
Og den her kommentar, det er i princippet udseende på mobiludgaven. Alt hvad der ligger fra den her og ind i den her media query og ned til den her, det er hvad der er på tablet, og så ellers omvendt hernede i desktop. Grunden til at jeg gør sådan, der er nok nogle andre der gør anderledes ved at de går ind og laver en media query lige under hver enkelt af dem de skal have ændret. Jeg synes det er nemmere for mig at gøre det sådan her, og det er sådan jeg har valgt at gøre det. Hvis I bruger en anden metode, så giver vi velkommen til det. Men jeg synes det her det er nemmere for mig i hvert fald at gøre det på den måde. Så kan jeg nemmere overskue det. Måden det her fungerer på, som jeg gør det, det er at alle de ting af classes og ID'er og hvad der nu ellers er, som jeg ved går igen på alle min platform, om det er på tablet eller desktop eller mobil, de skal bare ligge heroppe uden for de her to midterkøs, altså lige heroppe mellem apply to all og tablet. Så ved jeg, at de går igen på alle sammen. Men lad os nu sige, at jeg vil have en anden baggrundsfarve på tabletten og en anden på desktopen. Men så laver jeg simpelthen bare herinde i tablet en ny body og starter den op og giver den en eller anden background color. Giver den rød. Så vil den automatisk, lige så snart at vinduet, din viewport size på dit browservindue, lige snart det kommer op på 768 eller derover, så vil den hoppe herover til. Så vil den simpelthen hoppe ned i den her og overskrive din body heroppe med den her. Og det er sådan det fungerer. Så det eneste jeg mange gange har herinde i, det er mange af de ting jeg ændrer i classes eller i der, så skal være anderledes end dem der er heroppe. Nå, altså det jeg så starter med altid at gøre, det er at jeg starter lige med at trække den her helt ud til kanten nu. Helt langt ud i kant, så der kommer sådan en boks der, så vi får den her ud og ligge i siden. Så jeg kan se min CSS samtidig med at jeg kan se min HTML. Godt. Lad os prøve at starte op med noget Bootstrap. Det Bootstrap egentlig er, det er i princippet, hvis du forestiller dig en stor værktøjskasse med en masse ting i. Det er sådan set det Bootstrap er. Den er bare en stor værktøjskasse med en masse forskellige standarder, der er sat op for at gøre det nemmere. Men lad os prøve at se, om vi kan sætte en lille enkel kort hjemmeside op, til, som kan både virke på mobil og på tablet og på desktop med en navigationsmenu. Jeg personligt bruger ikke Bootstraps egen navigation. Bootstrap har også en navigationsmenu, der er automatisk responsive, når den bliver skaleret ned. Jeg prøver mig ikke om at bruge den, for jeg synes den er forvirrende og den er træls at ændre i. Så jeg laver simpelthen mine to egne menuer. Jeg skal nok vise hvordan. Jeg laver en menu til mobilen, som fungerer via jQuery, altså via JavaScript. Og jeg laver en ganske mindre menu, ganske mindre navnmenu, ellers på tablet og på desktop. Men hvis vi starter i HTML og går ind her ved vores header og trykker enter, så starter vi med at lave en div. Det vi gør, det er at vi skriver div og trykker enter. Læg mærke til noget. Når jeg starter et tag, som eksempelvis er et div tag, så afslutter jeg tagget med det samme. Og det gør jeg altid. Lige meget hvad det er. Jeg afslutter med tag omgående. Så undgår jeg det problem med lige pludselig, at der er et eller andet sted i min kode. For når sådan en kode her, den lige pludselig godt kan blive 500-600 linjer lang, hvis det er en stor side, så kan det godt være forvirrende at finde ud af, hvor er det lige hen, der er et div tag eller et header tag eller et eller andet, som ikke er afsluttet. Så afslut det først. Når det så er afsluttet, så kan vi gå ind og tilføje de der ting, vi skal til vores div, som i klasser og i der. Når vi har lavet det første div her, måden, undskyld øjeblik, jeg skal lige have en tår kaffe. Ja. Måden Bootstrap fungerer på, det er, vi har det her rows. Forestil dig, hvis vi kigger på et Excel-ark,
Det her, det er en række. Det her, det er en kolonne. De enkelte her, det er kolonner. Så rows, det er rækkerne. Og dem her, det er kolonnerne i princippet. Fra A og så op efter, det er kolonner. Det er samme måde fungerer Bootstrap egentlig på. Eller columns and rows systemet i Bootstrap. Bootstrap kører med et 12 columns row system. Det vil sige, at en Bootstrap col 12, det er 100%. Det fungerer meget enkelt på den måde, at lad os sige, at vi simpelthen skal have, nu kan vi lige prøve at tage Excel frem igen, for at give eksempel. Lad os sige, at vi skal have en hjemmeside, hvor vi har 3 af de her firkanter ved siden af hinanden. De 3 firkanter skal hver have et eller andet koltal. Det tal, de får, skal til sammen give 12. Det vil sige, at den her, det skal være en kol 4, det skal også være en kol 4, og det skal også være en kol 4. For 4 gange 4, eller 4 gange 3, det er 12. Havde du nu kun skulle have haft 2, så skulle det her være en kol 6 og en kol 6. Skulle vi have haft 4, så havde det heddet en kol 2, 4, ja, slå røv. Det var meget ævler. Skulle have 4, så er det selvfølgelig heddet ja, nu sidder jeg nu. Undskyld, jeg er lidt småtræt. Jeg kommer lige til den. Ja, selvfølgelig, det er en kold 3. Så skulle vi selvfølgelig give det her en kold 3, 6, 9 og 12. Det må jeg undskylde. Det som sagt, som jeg sagde til start af videoen, så der er ingen retake. Der er måske lidt fejludtagelse og noget. Men det er altså som det er. Jeg tager tingene som de er. Men jeg håber, I forstod princippet i det med kolsen. At de sammenlagt, så skal det tal kols, du bruger, skal til sammen give 12. Det kan ikke give over 12. Det kan ikke give under 12. Det skal give 12. Nå, tilbage til det her. Det jeg gør, når jeg laver bruger columns and rows, det er, at jeg starter altid med, som regel, lidt afhængig af forskellige ting. Men lad os nu simpelthen sige, at jeg skal bruge lidt afstand. Hvis vi forestiller os, vi kan faktisk lige prøve at åbne siden her. Det var faktisk godt, at jeg lige kom til det. Der er lige et enkelt udvidelse mere, jeg gerne lige vil vise jer, som har med NetBeans at gøre, og samtidig med Chrome. Hvis I kan se heroppe ved siden af hammeren her, så er der sådan en her. Sådan en knap heroppe, den kan godt, jeg ved ikke, på nogle af jeres, på din NetBeans, der kan det godt være, at det ikke lige er et Chrome logo. Men hvis man trykker op i pilen, så kan man mulighed for at vælge en, der hedder With NetBeans Connector, og vælge den der Chrome. Når den er valgt, så kan man trykke F6. Så kommer der en besked op, der siger Install Chrome Extension. NetBeans Connector Chrome Extension is required. Go to Chrome Web Store. Det vil vi gerne. Så åbner Chrome. Og kommer frem med den her og siger føj til Chrome. Ja tak, det vil vi gerne. Og tilføj. Sådan. NetBeans Connector er føj til Chrome. Vi lukker Chrome ned igen. Og siger lige cancel her. Så trykker vi lige F6 en gang mere. For lige at åbne det Chrome op en gang mere. Så kommer den frem. NetBeans Connector er ved at rette fejl på denne fane. Men den lukker vi bare lige ned, det kryds der. Så kommer den op med en NetBeans Connector med en besked. Nede i bunden af den, der er der en lille pil, man kan trykke, der hedder Don't show this message again. Det gør vi lige og trykker OK. Så lukker vi lige ned en gang mere. Den her nede i bunden, der skal I ikke lige tænke over, den lukker vi lige. Så åbner vi igen. Det der sker, når vi trykker F6 her, det er, at vi åbner vores hjemmeside op, som vi lige har været gammel at rode med til at give. Jeg lukker altid lige den her ned, den der NetBeans, oppe på krydset. Nu har vi vores hjemmeside her. Nu prøver jeg lige at dele vinduet op i 2, så vi lige får, I kan se, hvad der sker. Det der sker her, det er det smarte ved den her Chrome, den her connector til Chrome. Det er, lad os nu simpelthen sige, at jeg går ind i min div her, som jeg har lavet. Nej, ind i min div her, så kan vi simpelthen lige sige, dette
er en test. Når jeg så trykker save nu, så skal jeg ikke op til vinduet herovre. Det gør den selv. Teksten står her allerede i forvejen. Nu kan den så ikke lige læse det hele teksten. Det er fordi vi bruger Bootstrap, og vi ikke har sat det rigtigt op. Så står det ikke som det skal. Men der står simpelthen teksten. Vi skal ikke til at opdatere, vi skal ikke trykke F5 eller noget som helst. Hver gang vi laver en ændring på vores hjemmeside og trykker gem, om det er enten er i indeksfilen eller i CSS'en, det er sådan set ligegyldigt, så sker ændringen over på hjemmesiden omgående, uden at vi skal opdatere vinduet, og det er jeg rigtig glad for. Nu sidder jeg på 2 skærme, så jeg har som regel mit browservindue trukket over på min anden skærm, og min NetBeans på den her skærm, og så kan jeg sidde og kode og skrive, og når jeg trykker gem, så kan jeg se på min anden skærm resultatet med det samme. Nå, men lad os gå tilbage til NetBeans, og så sletter vi lige det her. Det jeg vil frem til, det var, løber lige den her ned også. Når jeg starter op med at kode og sende en side op, så er der mange gange, man skal finde ud af med sig selv, om man skal have noget margin eller noget padding fra kanten af og ind til og ind i hele vejen rundt. Hvis man vil det, kan man lave en wrapper, en page wrapper til at starte med her. Men nu vælger jeg så bare lige at undlade page wrapperen, men man kan lave den. Man kan pakke det ind i en page wrapper. Men til at starte med, hvis man har lavet page wrapperen, ind i page wrapperen så, der laver jeg den div, som jeg har her. Den div, den skal have nogle klasser. Og nu giver jeg et lille tip, man kan gøre, hvis man kan huske sig selv på det. Over i sin CSS-fil, der kan man gøre det, man kan lige gå op her i toppen af CSS-filen, og lige efter, der hvor der står apply to all, lige trykke enter, så lave en startkommentar, og lige trykke enter igen, og lave en slutkommentar, og så lige gå op, og så lige ind imellem her skrive, at alt hvad det hedder col xs er lig med mobiltelefon, col sm er lig med tablet, col md er lig med desktop, col lg er lig med large desktop. Så har man lige sådan en lille reminder til sig selv heroppe, hvis man ikke kan huske dem her. Nu lader den stå, så kan I kigge på den, hvis man ikke kan huske, hvad for nogen, der hører til hvad. Men det vi starter med, det er, jeg starter altid, og det er uanset om det er på desktop, eller det er på mobiltelefon eller tablet, så starter jeg altid med at give den en col 12, så den er 100% i bredden. Så vi starter med at give den en col xs igen 12 mellemrum, col sm 12 mellemrum, col md 12 mellemrum, col lg 12 gem. Grunden til at jeg gør det, jeg laver den, det er, jeg pakker divs ind i divs. Det vil sige, hvis vi forestiller os, jeg skal prøve at tegne det her igen. Forestil dig, at vi har en boks her. Det er den der col 12 her. Ind i den, der vil vi gerne have tre bokse ved siden af hinanden. Men for at undgå, at de bokse ikke flytter sig, og de arbejder, og de gør efter hensigten, som vi gerne vil have dem til, så pakker vi dem simpelthen ind i en col 12 først. Og så siger vi, vi laver en boks her, og vi laver en boks her, og vi laver en boks her. Du kan lave på flere bokse her, nu laver vi lige 4 i stedet for. De her 4 bokse, de kan aldrig komme ud af den her boks. De ligger inde i den her boks, de kommer aldrig ud af den. Og det der pointen i det, det er, at pakker du din cols ind i en col 12, så er du sikker på, at du ligesom du har nærmest lidt styr over, hvor de er henne. Det er bare for at kontrollere dem. Så vi ligesom kan bede dem om, at de skal blive, hvor de er. Så de ikke flytter sig. Fordi har vi bare startet med at lave en col 6 og en col 6
så er det gået galt. Fordi så har den brugt selve hjemmesiden, selve din body, som box. Og det kunne godt give nogle problemer, når vi kommer ind og skal råde med andre ting senere. Når vi har lavet vores første kold, vores hvad man sige, container eller vores holder her, ind i den, så lad os sige, jamen vi skal have, hvad skal vi have? Ja, vi skal have to bokse ved siden af hinanden. Så vi laver en ny div. Og husk at afslutte med det samme, som jeg gjorde her. Og går op i den og giver den en class. Det hedder kold xs6, kold sm6, kold md6, kold lg6. Således. Så under den her div, ikke inde i diven, som jeg er her, men under den, hvor den slutter her, der trykker vi enter og laver en ny div igen og gør nøjagtigt det samme. Jeg copy-paster bare lige her. Nøjagtigt det samme. Nu har vi to diver, der ligger ved siden af hinanden. De her ligger på samme niveau, det vil sige, de ligger ved siden af hinanden. De er begge to 6, det vil sige, de er begge to 50%. Godt. Så langt, så godt. Så lad os prøve at give vores header her lidt farve, så vi kan se, hvad der kommer til at ske. Så hvis vi går over i vores CSS over, efter vores body, så skriver vi header, og starter parentesen op, eller starter CSS'en op, og jeg fanger bare selve tagget header, og giver det en background, på, lad os bare give den en blålig background, eller et eller andet den stil. Vi går lige op og ændrer vores body herop til hvid, 3F'er, det er hvid. Sådan, nu har vores header fået en background. Men vi kan ikke se vores header lige nu. Hvis vi trykker F6 herinde i vores HTML, så vil vi stadig ikke kunne se vores header. Fordi den er tom. Du kan se, der er ingenting. Den er stadig tom, fordi der er ingen indhold i de diver her. Det vil sige, det hele er tomt. Lad os lige give vores hjemmeside en titel. Website test. Sådan, se. Der kom det her website test med det samme, uden at skulle opdatere. Hvis I lægger mærke til noget, så er der kommet en scrollbar hernede. Hvis man er træt af den i Bootstrap, som jeg er, jeg bruger mig ikke om, men jeg synes den er træls. Så kan vi gøre det, at vi går tilbage til vores HTML, og heroppe i toppen, det er en af de ting, jeg ved, som det er rigtig mange, der kan, det er en af de problemer, som rigtig mange løber ind i med Bootstrap, det er, at der er lige pludselig nogle ting, som ikke rigtig kommer hensigtsmæssigt, eller tilsigtet, som de gerne vil have det til. Hvor de tænker, hvorfor gør den lige pludselig det? Det har jeg ikke bedt den om. Men Bootstrap, den loader en masse ting. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan lige vise jer Bootstrap-filen. Jeg tror jeg godt, jeg kan. Prøv at lige åbne Bootstrap CSS-fil. Det her det er Bootstraps CSS-fil, den rå fil. Som I kan se, det er en meget stor og lang CSS-fil. Fyldt med alt muligt. Der er godt og vel 6.500 linjer. Med alle mulige forskellige standarder. Vi beder ind i vores HTML om at load Bootstrap først. Grunden til at vi gør det, er at vi gerne vil være sikre på, at nogle af de ting, som Bootstrap laver, som vi ikke vil have den til, det kan vi gå ind og overskrive. Det kan vi ikke, hvis vi vælger at load Bootstrappen som den sidste fil, fordi hjemmesiden den bliver loadet fra toppen og ned efter. Det vil sige, hvis vi vælger at load vores egen HTML, vores egen website, altså CSS-fil, som den første, jamen, så de indstillinger, som vi ændrer i herover, dem ændrer Bootstrap lige pludselig, fordi de har måske nogle andre indstillinger til din header eller til din body. Og nu kan jeg se, at vi har glemt at hive vores website CSS ind, altså vores test CSS ind. Det gør vi lige her med det samme. Vi skal gå ind i project, gå ned i vores CSS og finder den her og bare trækker den ind efter, så ligger den automatisk ind. Og den skal også ligge efter vores toolbox, for vores toolbox, den skal vi også bruge.
Og der kan også være nogle ting, vi gerne vil ændre fra toolboxen her. Så derfor så loader vi altid vores egen CSS som den sidste. Nå, for at komme tilbage med rowsen, og det her med, at den scroller, det kan vi ændre. Der er noget padding, vi kan også prøve at se det her. Hvis vi højreklikker på vores website her, højreklikker og vælger detaljer om element, så kan vi her i vores element se hele vores website. Hvis vi så trykker på header, så kan vi se her, at Bootstrap har i standard på den der hedder row, har den standard sat en margin right og margin left på minus 15 pixel. Og det bryder mig ikke om, jeg synes det er irriterende. Men den kan vi overskrive. Så hvis vi lukker den her ned igen, og lige minimerer den der, så går vi ind i vores CSS, trykker enter, trykker punktum, row, og starter den op. Så siger vi, nej, margin 0. Sådan. Hvis vi går over tilbage til vores hjemmeside, så er der ingen scrollbar. Nu har vi ændret, hvis vi går ind og kigger ind i detaljerne, nu har vi simpelthen bedt den om at overskrive den fra Bootstrap. I kan se, så laver den lige sådan nogle streger henover, der siger, at dem her, de er blevet overskrevet. Og hvad er det blevet overskrevet af? De er blevet overskrevet af den der. Det er en rigtig fed ting, man kan med Google Chrome. Det er, at man kan gå ind og se detaljerne for, hvad er det egentlig, der sker, hvad er det egentlig, hvorfor er det lige nøjagtigt, at et boks, den der flyttes, den sidder ude i hjørnet, det har jeg ikke bedt den om. Så kan vi gå ind og kigge, jamen er der noget margin, er der noget padding, som måske Bootstrap går ind og ændrer i for os. Og vi kan også se, hvad linje det er i Bootstrap, der går ændre det. Jamen det er linje 5. Nu kan jeg så ikke lige se det her, for nu kører jeg med Bootstrap minimum. Det vil sige, at jeg kører med Bootstraps lille udgave, der er samme presse. Men hvis jeg havde kørt med den store Bootstrap-fil, så har man kunne se det tydeligt. Nå, nok om det. Så langt, så godt. Nu har vi fået sat marken 0 på rowen. Så lad os prøve at få lidt indhold ind i vores header, vores call system her. Vi kan lave en H1'er herinde i. Nej, jeg tror vi laver en spand i stedet for. Og inden den spand, så kalder vi den website test. Og den spand, den kan vi give en ny klasse. Nej, vi kan også give den et ID, for vi skal nok kun bruge den her en gang, tror jeg. I den her test. Vi giver den ID, så kalder vi den for headline. Og gemmer. Som standard, så vil vi nok ikke kunne se den nu. Lad os prøve at lige gå tilbage og kigge. Jo, vi kan lidt se den. Lille smule. Den er ikke så tydelig igen. Fordi det er sort tekst, men det kan vi ændre. Hvis vi går over i vores CSS, så fanger vi lige vores headline. Og husk altid, at havelån, det er ID'er, punktummer, det er classes, og ingenting, det er tags. Men vi skal have fat i et ID, så havelån, headline. Vi skal give den lige en farve. Vi giver den en farve hvid color. Sådan. Så langt, så godt. Hvad skal vi så finde på? Skal vi finde på at smide... ja, lad os da prøve at lave... skal vi lave en menu til Bootstrap, som kan vises her. Det kunne vi godt prøve. Lave en menu, man kan klikke, så man kan få en menu ned, som kun vises på mobilen. Det kunne man jo godt gøre. Så det vi gør, det er at vi... nu skal jeg tænke mig om. Ja. Vi laver en ny spand herinde i. Og vi skriver ikke noget ind i selv spanden, men vi giver den nogle classes nu. Nogle Bootstrap classes. Nu skal vi have fat i dem, som jeg nævnte tidligere, glyph icons. Så vi efter spand i start tagget,
der laver vi en class lige med glyphicon, glyphicon, og trykker enter. Så laver vi dem mellemrum, og igen skriver glyphicon, bindestreg, menu, bindestreg, hamburger, eller hamburger, og trykker enter. Hvis vi så hopper tilbage til vores CSS, så kan I se sådan, der kommer noget her. Men den er lidt utydelig, vi kan ikke rigtig se den. Det må vi egentlig gerne kunne se. Så det vi gør, det er at vi går over i vores CSS, og trykker, laver en ny linje, trykker punktum, glyph, bindestreg. Og så skal vi have fanget den her. Der kan man bare lige kopiere den, højreklik, eller markere den og kopiere den, og sætte den ind lige efter punktummet, og starte CSS'en op. Nu går vi ind og ændrer i bootstraps, i nogle af de ting, som Bootstrap har sat op til den her class. Det kan vi godt gå ind og ændre i. Så vi siger, at vi vil gerne have en anden farve. Da det her det er en skrifttype, så kan vi ændre farven på den her måde. Vi vil gerne have den hvid. Så bliver den hvid. Vi kan også ændre størrelsen på den. Vi kan sige font, size, 25 pixel. Sådan. Så bliver den 25 pixels. Så vi kan også lige ændre størrelsen på vores headline. Pixel. Sådan. Vi kan også se, hvis I lige mærke til det, så er der ikke de samme marginer til den her, som der er til den her. De har ikke de samme afstand. Men det kan vi også gå ind og ændre. Vi kan gå ind og sige, at den her, den skal lige have en margin 0 til at starte med, og en padding 0 til at starte med. Og det samme skal vores hamburger have. Margin 0, padding 0. Men I kan se, det hjælper ikke rigtigt. Der er stadig et problem der. Den er stadig ikke anderledes end den der. Det kan skyldes nogle flere ting. Vi kan prøve at se, om vi kan smide en important på. Det importen den gør, altså udråbstegn importen, det er, at den fortæller CSS'en, at den her, lige nok den her kriterie, den her property, den skal overskrive alle andre. Det er den her der er vigtig, og ikke de andre. Så det gør vi lige her ved dem her. Ja, der er et par stavefejl en gang imellem, men sådan er det, når man har et mekanisk tastatur. Så kan det godt komme de små ting. Men vi sætter dem ind med dem her, og så prøver at kigge, om det hjælper på det. Det gjorde det heller ikke. Nå, så må vi prøve ind og kigge Inspect Elements, og finde ud af, hvorfor den ikke sidder, som den skal. Så hvis vi rykker den her ud, så må vi finde ud af, hvordan det fungerer. Det er selvfølgelig nok noget at gøre med højden. Det kan det godt tænkes, det er det. Lad os prøve at kigge på det. Ja, I kan se her, spanden her, den er 28 pixels høj. Men vi har bedt den om, at den skulle være 25. Som den her også er. De er ikke lige høje. Nå. Hvad kan vi gøre ved det? Det er der flere ting, vi kan gøre ved. Vi kan prøve lige at lukke det der ned igen. Vi kunne eksempelvis prøve at... Ja, hvad skal vi prøve? Vi kan give spanden her en margin. Jeg gør det sådan her. Når jeg laver margins. Der er nogen, der bruger margin top, left og sådan. Jeg laver en shorthand, der betyder sådan set, at det her det er margin top. Det her det er højre. Det her det er bunden, og det her det er venstre. Men jeg vil gerne give den 5 pixels fra toppen og 5 pixels fra bunden. Og det samme vil jeg gerne gøre hernede. 5 fra toppen og 5 fra bunden. Skal vi se om det hjælper lidt på det. Det gjorde det jo. Så stod det lidt mere nydeligt fra hinanden. Nu skal, jeg sætter ikke det hele så pænt og nydeligt op.
som det kunne gøre. Jeg vil ikke justere alt, jeg vil bare vise jer principperne i det, hvordan systemet fungerer med calls and rows og sådan nogle ting. Når vi så skal vi prøve at lave en, lad os prøve at lave en menu, der gør, at når vi klikker på vores menu-ikon her, så popper der en menu ned her. Det kan vi godt gøre. Så efter vores col 12 her, efter den her col 12, der laver vi en ny div, som også skal have en col, også skal være class, altså også skal være 100%. Så den kalder vi col xs12. Men nu laver vi en forskel, fordi den her, der er ingen grund til at smide col SM12 og MD12 og LG12 på, fordi den skal kun vises på mobiltelefonen. Så der kan vi nøjes med kun at lave en col XS12. Vi skal nok sørge for at skjule alt det andet bagefter. Det gør vi nemlig ved, at vi laver mellemrum efter col XS12 og siger headen bindestreg SM mellemrum headen bindestreg MD og mellemrum igen headen bindestreg LG. Det betyder skjul på desktop, eller skjul på tablet, skjul på desktop og skjul på large desktop. Det bliver kun vist på almindelig på mobiltelefon. Nå, inde i den her, der skal vi have lavet nogle links, hurtige links. Så hvis vi nu, jeg plejer altid at gøre det, at jeg kan godt finde på at lave en ganske mindre div herinde i, som ikke er nogen hverken col eller row. Det kan man godt. Man kan godt bare lave divs, som ikke bruger cols og rows ind i en col og row. Fordi de vil stadig være responsive, selvom de er lavet i pixels. Fordi den yderste her er i procent. Så længe den yderste div er i procenter, så er det sådan ligegyldigt, om dem herinde de er pixels. Den var 25 pixels høj og 25 pixels bred, så vil den stadig reagere og rykke sig ud fra den her. Men vi laver bare lige en ny div herinde i. Og den div, den kan vi give en ID, der hedder mobil menu. Inde i den div, der laver vi en span. Og så kan vi kalde den her for forside. Nej, vi laver ikke en span, vi laver en A i stedet for. A, href. Slutter den af igen. Og kalder den for forside. Så kan vi lige kopiere den. Bagside, haha. Venstre side. Højre side. Ja. Så fik vi lavet 4 links. Og hvis vi går og kigger, så ligger de 4 links her. Men de skal jo ikke stå sådan. Vi skal have dem til at stå vandret. Hvordan gør vi så det? Jo, det gør vi ved noget smart. I stedet for hvis det giver den her en class eller ID på dem her, så kan vi fange den via vores forrige class, eller vores forrige ID. Så hvis vi går over i vores CSS igen, så fanger vi den ved at lige få fat i mobilmenuen. Sådan. Mellemrum A. Så venter. For at få den til at stå under hinanden, så skal vi have den om til en displayblock. Det gør vi således. Sådan. Displayblock. Nu står de under hinanden. Men vi vil også gerne have dem centreret. Nå, hvordan gør vi det? Jo, vi giver dem en margin 0 auto. Se, det virkede ikke. Hvorfor virker det ikke? Det skal jeg vise jer. Det er fordi, at det er tekst. Det centrerer ikke på den måde, som vi gerne vil have det til. Fordi det stadig er tekst. Men vi kan centrere den på en helt anden måde. Vi kan fjerne den her margin 0 auto.
gå ovenover den her mobilmenu, vi har, og lave en ny, der bare fanger mobilmenuen i sig selv, og lave en tekst align center. Således, så fik vi teksten centreret. Men den er jo ikke til at læse, den her tekst. Skal vi ikke lige prøve at teste, hvordan det ser ud på en iPhone, det her? Om vi lykkes lidt et eller andet. Ja, næsten. Teksten her, den hopper lidt ned. Den skulle gerne stå i en linje. Det kan være, fordi vi skal ind og lege med vores colors og rows. Lad os prøve at gøre det. Kig på det. Det er nok fordi, at vi skal bruge lidt mere plads til vores tekst headline her, end vi skal bruge til vores glyph-ikon. Så hvis vi nu giver den her en 8 i stedet for, og den her en 4, så kan det være, det hjælper at opdatere F5. Den her opdaterer ikke selv. Det er kun selve Chrome, der gør. Men det hjælper lidt, det der. Nå, men vi vil egentlig også gerne have den der til at rykke længere herover. Skal vi prøve det? Vores mobilmenu her. Hvis vi nu prøver at give den en class, der hedder float right. Vil det hjælpe på det? Nej. Nå. Så prøver vi at gå ned og give vores glyph-ikon på float right. Det hjælper jo noget på. Så kommer vi jo derover ikke. Og det er den måde, at man ligesom kan prøve sig lidt frem. Det er ikke alting de lykkes lige første omgang. Det gør det heller ikke for mig. Man prøver sig lidt frem med nogle forskellige ting. Det er ikke altid, at den her float right, det kan godt være, nu fandt vi ud af, at den skulle ligge på spanden, den skal ikke ligge på diven. Det er heller ikke altid, at jeg rammer plet første gang, men så prøver jeg at flytte den derfra og dertil. Og så se om det virker, som jeg gerne vil have efter hensigten. Det er sådan nogenlunde det der. Nå. Men vores menu her, den er jo stadig vist. Og den har også nogle forskellige farver, jeg skulle ikke prøve at ændre lidt på dem først. Lad os starte med at gå ind i vores A, vi havde lavet en gang her. Og give den en color hvid. Jeg vil også heller lige give den en ny. Skal vi give den en ny font også? Ja, vi giver den lige en. Gå lige se den der. Sådan. Vi giver den lige en ny font. Font family. Trebuchet MS. Og font white. Bold, så vi får en fed skrift. Ja, det var da noget bedre det der. Skal vi også lige have den lidt større, tror jeg. Font size 20 pixels. Det er lidt stor skrift. Sådan. Men det sker heller ikke rigtig noget, når vi har hen over den nu. Det er egentlig heller ikke meningen. Det skal det. Lige nu. Fordi det er på mobilfonen, der vil vi ikke kunne se en haver alligevel. Så det er sådan set ligegyldigt. Men den er jo stadig vist. Det skal den jo ikke være. Nå, hvordan gør vi så det? Ser du, det er nu vi skal til at lege med JavaScript og jQuery. Til at starte med, så vil jeg i hvert fald starte med at prøve at gå op i vores div heroppe, hvor vi havde den div der holder vores glyph-ikon, vores ikon til vores knap. Den vil jeg faktisk lige gå op og give et ID og kalde den for menu-knap eller mobilmenu-knap. Så kan netbilen så godt finde på at komme op og bokse. Nej, det gør den så ikke nu. Det er lige meget. Bare glem det, jeg lige sagde. Men nu har vi givet den en ID med mobilmenu-knap. Og vi har jo allerede vores mobilmenu hernede. Men den her ID her, den vil jeg faktisk godt lige have flyttet op og lægge heroppe i stedet for. Fordi det er sådan set hele den her div, vi skal få til at vise og skjule sig. Så det vi gør nu, det er, at vi går over i vores projekt og ned i vores JS-mappe. Højreklik på JS-mappen, New JavaScript file. Så kalder vi den for Web Site Test og trykker Finish. Den er tom. Vi sletter lige de der kommentarer og trykker Gem. Jeg flytter altid lige med JavaScript hernede i bunden hernede og lige kører den hernede, så kan jeg have min JavaScript frem samtidig med at jeg arbejder med min HTML, så jeg har alle tre. Men vi skal lige have linket til vores JavaScript. Det gør vi heroppe i den sidste linje. Går vi over i vores projekt.
vores JavaScript fil og trækker den ud. Sådan, så er der linket til JavaScript. Godt. Lad os gå ned og kigge på JavaScript i jQuery. Jeg går ud fra, at I har fået lidt af jQuery ind. Jeg der ser videoen, så men jeg vil godt prøve at gå lidt igennem det. Når vi skal kalde jQuery, så kalder vi altid jQuery med et $. Det vi skal have den til, vi vil først og fremmest have den til, at den først skal gøre noget, når hele siden er loadet. Det gør vi ved, at vi laver et $tegn og en parentes og skriver document. Og går ud efter parentesen og skriver ready. Parentes igen. Ind i den parentes skriver vi function. Laver en ny parentes. Ud af den parentes starter en bracket og slutter en bracket efter den sidste parentes og slutter den af. Jeg plejer så altid lige at trykke enter her, så man kan se, så man er lidt mere overskuelig. Det der sker nu, det er, at når siden er loaded, så vil jQuery køre alt, hvad der ligger inde i den her. Nu skal vi have den til at starte med, så skal den her jo ikke være vist, den her menu. Den skal jo være skjult. Så det kan vi gøre ved, at vi inde i vores JavaScript her, vores jQuery, fanger den ved at sige $tegn, parentes, 2 gåseøjne, eller et enkelt gåseøjne. Og så skal vi fange den via ID'et, og det fanger vi på samme måde, som vi fanger ID'er i CSS'en. Og vi fanger vores ID, vores mobilmenu her, kopierer den, og sætter den lige efter den der, sådan. Punktum. Hide. Og to tom parenteser. Og afslutning. Og opdater. Se, der mærke til noget, det virker ikke. Hvorfor gør det ikke det? Det skal vi lige finde ud af. Det var da egentlig sjovt. Har jeg lavet noget forkert? Jeg må lige prøve at se, om jeg har lavet noget forkert her. Det burde jeg egentlig ikke. Den burde jo være loadet. Prøv lige igen her. Nå, jeg kan også godt lave fejl. Det er ikke fejlbarligt. Nå, lad os lige prøve at se, om vi kan fange vores mobil menuknap op. Om vi kan skjule den. Det gør vi heller ikke. Nå. Så må vi ind og prøve at kigge, hvad der går galt her. Det er som om, at Boost, jQuery ikke er loadet. Nå, der var et godt eksempel på, at I kan se, når jeg så går ud, så forsvinder den her menu. Fordi den skal ikke være vist på mobiltelefon. Eller på tablet og desktop. Men vi skulle gerne have den til at forsvinde også nu. Så det skal vi lige kigge på, hvordan vi gør det. Det er garanteret et eller andet herinde i, der er forkert. Ja, det har jeg fundet ud af. Det er fordi, jeg har bedt den om at load en forkert jQuery-fil. Så den her linje, den sletter vi lige. Og det samme gælder også den der linje. De to linjer, jQuery og jQuery UE, de bliver lige slettet. Og så beder vi den om at load jQuery. Og vi beder den om at load jQuery UI. Det er fordi, jeg har sat den op til at køre på nogle andre. Det skal jeg nok lige ændre inden
inden det skal jeg nok lige, den fil I henter på under videoen her, den skal nok indeholde de rigtige de rigtige tekster her i toolboxen eller i NetBeans config'en, så det passer med den der standard website filer, zip-fil jeg har lavet til jer, så det passer sammen, så I skal ikke tænke over at ændre det der. Nå, nu skulle det her jo så gerne virke, hvis vi går ind og siger mobilmenu og beder den om at hide. Sådan. Se, så virker det. Nu er den skjult. Når vi loader siden, så er den ikke vist. Vi skal gerne have den frem, når vi så klikker herop på den der, så skal den gerne komme frem. Det gør vi ved, at efter den, så gør vi det, at vi laver en ny linje og siger $, parentes og enkelt gåseøjne og haveloven her, og så kalder vi den på mobil menu knap. Og efter parentesen punktum klik parentes start funktion 2 parenteser efter den parentes start bracket slut bracket og slut semikolon. Sådan. Det den gør, det er, at vi beder den om, at når vi klikker på vores mobil menuknap, som er den der, så skal den køre det der er inde i den her. Og det vi skal have den til, det er jo, at vi har jo lavet en hide på den, det vil sige, den er skjult, men vi skal have den til at vise sig, men den skal ikke bare komme frem. Det kunne man godt bare lave den samme linje heroppe, bare med show i stedet for hide. Men så kommer den bare frem, sådan bum. Det kan vi godt prøve at vise, hvordan det ser ud, men det er jo ikke sjovt. Det er der ikke noget fancy i. Det kan I godt prøve at se. Det kan godt se, så viser han sig bare. Det er jo ikke sjovt. Jeg skulle gerne have sådan lidt mere fancy. Så det vi kan gøre, det er, at vi kan sætte den her linje og lave en ny linje igen. Og gå ind og så sige mobil menu punktum slide toggle. Forskellen på slide down og slide up, det er slide down, den kører kun sliden ned. Slide up kører kun sliden op. Slide toggle, den gør det, at når du klikker en gang, så kører den ned. Når du klikker en gang mere, så kører den op igen. Og omvendt, altså bliver den ved på den måde. Afhængig af, om den er vist eller skjult. Inde i parentesen, der kan vi indtaste tal, der angiver, hvor hurtigt den skal køre ned. Giver den 500, det er et halvt sekund. Og afslutter linjen og trykker gem. Og opdaterer den der. Når vi så trykker her, så slider den ned. Trykker igen, så slider den op. Slider den ned, så slider den op. Det var lige en kort, hvordan man lige lavede en hurtig menu med knap, hvis det var. Hvad skal vi ellers komme ind over? Jeg er lidt træt i dag, må jeg undskylde. Jeg tror vi skal, nu har vi brugt en gerne vel en time og kvarter på det her indtil videre. Og jeg håber I har fået bare en lille smule indhold. Så jeg tror vi skal stoppe videoen her. Og så tager vi videre i næste video, hvor vi prøver at få lavet en menu ind også. Som kun viser altså en drop-down menu på tablet og på desktop. Det tror jeg vi skal prøve. Så, men tak fordi I så med, og en ganske god kommentar til videoen. Hvis I har noget kritik, et eller andet, det har I nok masser af, det kan jeg ikke tage mig af. Men ellers hvis I er glade for, så hvis I mener, jeg skal fortsætte med at lave nogle af de videoer, så må jeg gerne vide det. Det kunne være rart. I kan bare skrive herinde på YouTube, eller hvis I er en del af den klasse, jeg går i, så kan I skrive på vores Facebook-kanal. Kommentar til det. Men tak fordi I så med, og vi ses.